Hej, velkommen til denne video her. Jeg er ny YouTuber her. Der er en app med mig at lave i den her video, på næste video, mig laver her. Alt muligt i 24 timer. Og nu her, jeg tale mig selv nu. Jeg er 17 år. Og der har lyst bare at være en YouTuber. Og jeg er handicappet. I også hører min stemme. Jeg har en lillesøster på 2 år. Jeg går på handicappet 10. klasse nu. Og jeg er så færdig med min STU. Næsten. I dag de til mig her på YouTube. Jeg ved næste video handler om 24 timer, eller en startevideo som nu her, eller til nogle YouTube-videoer her, Sasamita, eller et eller andet. Hej.